Når jeg hver morgen sender mine børn i skole, så skal jeg vide, at de er i trygge hænder. Jeg forventer, at jeg trygt kan besøge stadion, hygge mig nede ved åen og nyde det aarhusianske natteliv. Når min hustru løber en tur i skoven, så skal hun kunne gøre det uden at være utryg. Jeg synes, den slags skal være en selvfølge. Og derfor skal det også være en selvfølge, at der slås hårdt ned på de ballademager, som skaber utryghed. Aarhus skal være en tryg by. Så simpelt kan det siges. Og derfor skal vi sørge for, at vores børn og unge ikke lokkes ind i kriminelle miljøer. Og vi skal hver især have mod til at sige fra. Hver eneste aarhusianer skal tage sin del af ansvaret, både jeg som politiker, men også den enkelte aarhusianer. Det handler nemlig om, at vi skal passe på hinanden. Aarhus skal blive ved med at være en tryg by, uanset hvor man bor. Uanset om man er barn, ung eller gammel. Det er vores Aarhus. Det er den by, jeg tror på, og den by, jeg arbejder for.